skal vi ud på udflugt, ikke? Ja, vi skal ud på udflugt derude. Ja, der er ret nok, men altså, jeg tænker mig, det er bare sådan en lille picnic-tur, ikke? Nej! Ja, hallo. Han gled ned derfra, men så væltede han, imens han gled. Nå, vi skal ud på udflugt herude. Og I kommer nok ikke til at kunne se så godt, fordi der er en lille smule mørkt. Nå, ja. Så, jeg ved ikke lige, hvad det er, han laver, men jeg tror, han skal hoppe ned derfra. Christian. vi skal godt lide Baby Brown til like-videoen, ikke? Like. Hop. Hop, snuske. Hop! Det er godt. Nå, nu går vi ud på denne her sjove lille picnic. Og I kan nok ikke se så godt. Men det er også fordi... Hallo, søs. Lige nu er vi... Okay, hallo, vil I lige se, hvordan I ser? Det her det sådan, I ser. Men op foran os, ikke? Op foran os, der ser det sådan her ud. Med mig. Ja, med ham. Goddag. Hej. Det her, det er faktisk... fuck, jeg blev lidt skubbet. Han skubbede mig. Kom. Okay, vi er rent faktisk fint nok langt ude. Det er ikke super fedt, det her. Jeg elsker... Ja, der er også en skov derovre, det er Ja, der er en skov lige derovre. Men ved du, hvad der er nøgen? Det er fordi, en gang hørte vi det sådan... Herude, ikke? Ja, men hallo, jeg elsker, når piger de har soveaftaler, så sidder de og leger med. Jamen, det var alt for noget. Der var en lille video. Okay, og hvis I ikke har set den video, så jeg tror, det bliver nok vores første video, vi lægger op. Så hvis I ikke har set den, så skal jeg altså skynde jer ind og tjekke den ud. Det var virkelig nøjeren. Vi er lige kommet hjem derfra. Det er ikke super fedt.